Sådan skal baderummet rengøres. Fjern spindelvæv og afstøv med en candyfloss-støvkost. Støvsug eller fej gulvet. Brug koldt vand og gør fliser samt brusearmatur vådt. Baderummet afkalkes med kalkfjerner. Efter påføring af kalkfjerner opskures baderummet med skuresvamp. Lad derefter kalkfjerneren virke i et par minutter. Gulv- og afløbsristen opskures også for kalk. Brug koldt vand til at efterskylle med. Baderummet aftørres med en tør klud. Gulvet vaskes med en sæbe beregnet til gulv. Hvis du har spørgsmål, så spørg gerne din nærmeste kollega.